46. dag, dag 46. Hvad så er det så? Velkommen til min blog nummer 46. Det tror jeg det er. Men dagens anledning har jeg fået en kommentar her, som er min, en af mine kammerater, der har skrevet under min, min tidligere... En tidligere YouTube-serie her. Og det jeg har fået spørgsmål om, det er, hvilke 10 favoritsmag jeg kan lide. Så jeg vil lige gå en runde her. Top nummer 1. Klart æble, hvis man er til stærke sager. Nummer 2, æblemint. Nummer 3, blåbærmint. 4, blåbær. 5, limoncello. 6, watermeloncello. 7, Raja Blue. 8, Absolut Zero. 9, vindru. Mint. Og 10, bare ren vindru. Jeg hader ren vindru. Alt om det, så skal vi gå i gang med at ryge noget vandpip her, så vi kan se her. Så det er bare det. Og så kan vi... Lige nu er vi i gang med at tænde noget kul op her. Og ikke nok med det. Som I kan se her, så er der noget kokoskul der. Så det er bare det, vi skal ryge i dag. Og ikke nok, men det vil jeg godt nok sige. Ha' en rigtig god... Det var B for Volvo. Dag, og tak for denne dag. Og ikke sidst og mindst vil jeg sige, jeg har sagt til, at jeg skulle have den her hat på i næste video, så det har jeg så lovet jer fra min tidlige video, hvor jeg sagde til jer, når jeg kiggede tilbage til en af mine gamle klip der, hvor jeg sagde til jer helt klart og tydeligt her, at jeg skulle have den her hat på jer. Så der følger stadig den her 100 abonnenter giveaway konkurrence her, og det I skal gøre, det er bare at abonnere mig på min kanal, og så vil jeg sætte en stor pris på dem der vinder på den her kanal. Jeg trækker en vinder, når vi nåede det 100 abonnenter der. Og så, når vi nåede 100 abonnenter der, så videoen efter, så får vi en konkurrence her, altså der trækker vi et lod, som I kan følge på mit kanal her. Ellers alt om inden, jeg håber I har det godt, og jeg har det godt, så vi ses på den næste video. Så I får en lille små slow motion video herfra, okay? Og jeg har ikke nok, jeg har ikke glemt det her. Lige nu er vi i gang med at lave noget TikTok video her BT her. Så gå ind og følg med den. Jeg laver nogle mange sjove videoer, som noget som de her videoer, som I kan se her. Og det var alt for i dag. Jeg håber I nyder den her video her, så lad os get the fuck off. Sensu, sensu, sensu.
Okay. Scene 1, take 2, Jeanette, blok nummer 46. Og værsgod! Jeg vil godt nok sige, at... Ej, frækligt. Så, det var alt for hende. Jamen, vi tager lige et sukker. Men alt om det. Du er fedt på min TikTok-video. Og jeg vil godt have anbefalet jer, at, at hvis jeg nu får 100 likes på min, en af mine første videoer på TikTok, ja, så vil jeg love for, at I får den sjoveste, fedeste oplevelse nogensinde. Ja. Den her kanal, den betyder rigtig meget for mig. Jeg håber, I har det godt. Og mine venner. Vi vinder. Men det er alt for i dag. Og så jeg kan nok det kan jeg blive pt. Men som sagt, vi skal ryge noget vandpapir, og så vil jeg godt nok sige. Kom med hatten. Kameramand, kom med hatten. Så, stadig vi tager på, den på, eller står den her på, så tager vi den faktisk. Så er den her på, og så går vi lige ind i kameraet. Kom her med kameraet her. Video snart. Mm. Så, det var alt for i dag. Og så vil jeg håbe, at jeg godt nok sige, ha' en god dag, og ha' en fantastisk dag. Jeg håber, I har det godt. Og hvad så? Hvad så? Og så kommer den. 3, 2, 1. Jeg har ventet på den. Kan I høre? I skal sige et ord. Jeg siger åh, så siger I, okay? Åh! Oh. Ej, det blev ikke til noget her. Så prøv igen. Oh. Oh. Kameramand, du skal ikke sige noget. Det kan jeg se herude, der skal sige noget. Er I klar derude? Oh. Jeg hørte det ikke igen. Vi prøver igen. Oh. Nej. Den gik ikke den her gang. Så får I den på den originale version. Oh. Oh. Er I klar? Oh. Yeah. Oh. Yeah. Det er det, hvor jeg. Det er noget nyt ord herfra. Så glæder jeg til min video. Og kaffen var kendt på Søren der. Skud til Søren der. Søren, kan du lige vise, hvem du er? Det er et nyt Søren der. Så det var det fra det af. Fra farklippene. Og så siger vi. Kom her. God.